fredagen. Hvad? Det er klart tidligt. Der er tid. Hvad tid går vi her? Så siger, Ja. så siger du, 17. december, det Det er skulle jo i i dag. dag. Og så skal jeg lave som, fordi så ser det ud som om på showet, at det hele foregår på en dag. Så løber jeg slow motion, hen til toget. Toget kommer. Når lige. Hvad er det, hun snakker om? Men Jeg aner det heller ikke. Ja. Det er fordi, jeg skal optræde hen på Er der overhovedet nogen, der er klar? På hvad? Er jeg overhovedet bestilt? 17. december. Er der nogensinde nogen, der har sagt til, at du ligner Thomas Warberg? Kæft, man, nu kameramanden også med til at afbryde. Okay, lort, formand. Godt sagt til, godt sagt til. Er det ikke bare betalt fridag? Jo. Gutter, koncentrer jer bagved! Det går altid. Hvad er det, du vil vise mig? Jeg vil bare vise min plakat. Du vil kage. Stand-up den 17. december. Det er jo i dag. What? Okay, wait, vi skal lige spille lidt bedre. Hvad er det, du vil vise mig? Men det er bare min plakat, vil du ikke se min plakat? Stand-up. Lygten. Den 17. december. Den 17. december. Det skulle da i dag. Du må løbe! Ah! Landmanden og landkonen. Emilie, Ja, altså vi lægger det der slow motion på bagefter. nå, så jeg skal bare leve almindeligt nu? Ja, du skal bare løbe helt normalt. Okay. Yes, man, yes, for noget. Fuck, hvor fedt. Tror du egentlig, folk lægger mærke til, at det er filmet over flere forskellige dage? Nej. Men, Du skulle bare løbe videre. nej, du var lidt så. Hej Lygten. Tusind tak, fordi I ville komme ind og se prinsessen på pladsen. Nå, men det her show, det handler jo i høj grad om de 4 år, jeg har været i lære, indtil jeg i marts måned i år blev udlært tømrer. Og først og fremmest skal jeg bare lige høre, er der nogen håndværkere inde og se det i aften? Prøv lige at klappe. Ja? Ej, hvor sødt, mand. Så I andre gider I ikke lige at klappe håndværkeren. Det er der kraftedeme aldrig nogen, der gør. Tak skal du have. Ej, det er godt. Og bare lige, hvis nu der skulle være nogle akademikere inde og se det i aften, så vil det altså sige, at jeg har læst almen træforståelse. Og nu er jeg endelig blevet færdiguddannet cand.merc.sløjd. Så det er jeg pissestolt af. Og ja, jeg kunne godt tænke mig at bruge de her næste cirka 50 minutter på at invitere jer alle sammen, nogle af jer kender allerede verdenen jo, men med ind i den her ret så forunderlige og til tider også lidt bizarre verden, som vi i daglig tale kalder byggebranchen. Det er nemlig et ret specielt sted, som svinger utrolig meget i mangfoldighed, kan man sige. Både fra nogle virkelig, virkelig kloge og stille og rolige, meget, meget dygtige mennesker til fuldstændig brændage mennesker, der hedder Kenneth. Vi kommer lidt omkring dem alle sammen i løbet af det her show. Da jeg gik i gang med at skrive showet, så var jeg sådan lidt ude i, hvordan jeg skulle forklare om det her, så det stadigvæk blev meget tydeligt, hvor stor en kærlighed jeg har til faget og til alle de mennesker, som der er i det. Altså, fordi da jeg startede, havde jeg egentlig lidt en følelse af, som en anden David Attenborough, at jeg var kommet ud i en eller anden jungle og skulle studere nogle aber. Ikke lige pludselig så sad jeg der blandt chimpanser og bavianer, blandt brianer og larser. Men jeg kunne godt mærke, at jeg turde ikke at gå hele mit show igennem, hvor jeg refererede til mine kollegaer som aber.
Det kan godt være, at man plejer at sige, at folk er tøsefornærmede, men altså, de skulle bare prøve at komme ud på en byggeplads, så ville de vide, at de burde være håndværkerfornærmede. Der skal ingenting til for håndværker. Hvad mener du med det? Hvad skal det betyde? Så hey, eller jeg sagde ikke noget. Så det turde jeg simpelthen ikke. Så jeg gik i gang med ligesom at videreudvikle lidt på det her billede, den her metafor. Og derfor så skal jeg bare lige høre jer, om I kender eventyret om skønheden og udyret. Ja? Fordi min historie minder faktisk lidt om det eventyr. Bare lige, man kan sige, der var nok ikke noget asbest på slottet i Disney-udgaven. Men ellers så er der faktisk rigtig mange referencer, der går igen. Og den her reference, der er jeg, Belle. Tak skal jeg. Og byggebranchen er udyret, og det forheksede slot, og alle de forheksede tjenestefolk på slottet. Ja? Så tror jeg faktisk ikke, der er så meget andet at sige end mega meget velkommen til prinsessen på pladsen. Ja, for der var helt sikkert nogle ting, som jeg skulle vende mig til, da det var, at jeg startede i branchen. Altså, som jeg bare ikke var vant til. Først og fremmest så skulle jeg virkelig lære at styre mit temperament. Og det synes jeg er ret sjovt, for der er faktisk virkelig mange håndværkere, som har nogle ret sindssyge temperamenter. Altså, jeg har set voksne mennesker, hvis tingene ikke lige går, som de vil have det, kaste med værktøjet, kaste med materialerne. Nogen kører hjem på arbejde tidligere, hvis tingene ikke lige går, som de gerne vil have det. Det kan man altså ikke i særlig mange andre erhverv. Altså, jeg prøver at få sådan en folkeskolelærer, som lige bliver træt på et tidspunkt. Kan altså ikke bare skride. Det gør håndværkere, altså. Ikke? Jeg fandt så til gengæld ud af, at der skal ingenting til. Altså, hvis jeg bare så meget som, jeg står bag som en eller anden giftplade, og jeg så meget som sukker, så er det lige pludselig, wow, hvad sker der, Emil? Du er fuldstændig hysterisk. Er det den tid på måneden, eller hvad? Altså, og jeg har bare fundet ud af, at der er ikke nogen, altså de forstår ikke sådan noget med sådan lidt såret frustration, eller sådan ked-af-det-hed. Det eneste, som der virker her, det er vrede. Så nu, når det er, jeg står og kæmper med et eller andet, som ikke lige vil, som jeg vil, og jeg lige kommer til at bande lidt, og en af mine kolleger siger, hey, hvad sker der for den pikløse tømmermand? Hun står kraftedeme med nærmest og pletblod ud på taget. Så siger jeg bare til dem, jeg har sudt min blod i klit. Og så siger de med det samme, der står en kvinde derovre og laver noget professionelt arbejde, vi skal lige lade arbejde i fred. Vi skal lige lade hende være. Hun er i gang med noget vigtigt. Så tænkte jeg jo egentlig også, da jeg startede, at man opgjorde alting i centimeter og meter. Det fandt jeg så ud af, at det ikke altid tilfældet efter at arbejde med en murer, der hedder Lars Hede. Så fandt jeg ud af, at der også, i hvert fald murerne, arbejder også nogle gange med et andet måleforhold, som hedder henholdsvis Lars Hede i slap og Lars Hede i stiv. Og det er så, det er henholdsvis 20 cm og 26,5 cm. Og det er skide smart, fordi det betyder, at hvis nu du for eksempel skal bestille 200 taglægter på 4,20 meter, så kan du rent faktisk ringe ned til din lokale Stark og sige til dem, at du skal bruge 200 taglægter på 21 Lars Hede slap, og så ved de præcis, hvad du mener. Så det er skide smart. Så skulle jeg helt sikkert også lige vende mig til om sommeren, ikke, når det er, at gutterne de skal vise deres tribals frem, ikke, og de kører det, som vi kalder bare kassevær. Ja. Og det er lidt anderledes for mig. Det hedder ikke bare kassevær, der hedder det åbenbart bare blufærdighedskrænkelse. Og det er der bare et eller andet uretfærdigt ved, ikke? Når det er, man kan sidde og kigge på sine kollegaer. I kender ham 100% godt. Jeg har set ham ude i bybilledet før, ikke? Lad os bare kalde ham Frank. Ikke? Og han sidder oppe på stilladset, smør i kæften, bare kasse. Og han har jo bare minimum 3 gange så store patter som mig. Men det er der bare ikke nogen, der siger noget til. Og jeg har prøvet at udfordre dem på det, ikke? Og spørge dem, altså hvad det går ud på, gutter, ikke? Og så siger de til mig, bror Emilie, du bliver nødt til at forstå, at vores pander er jo ikke seksualiseret på samme måde, som dine er. Og det der kan jeg jo kun sige, I ved sgu da ikke, hvad jeg tænker, når jeg kigger på Frank.
Det er desuden også en kæmpe røver. Der var ikke nogen, der ville klage, hvis jeg smed trøjen på arbejde. Der var en, der for nylig snakkede om, hvad vi skulle bruge pantpengene til. Og der var en, der mente, at vi for eksempel kunne købe par patpladser, eller pladspatter til Emilie. Tror I, man kan få for 276,5? Jeg tror ikke, det er prangende. Nå, så skulle jeg også helt sikkert, da jeg startede i lære, lige vende mig til den her længestående fredagstradition, vi har i branchen, hvor at, man hver fredag morgen i Skurvogn leger noget Gæt en Svend. Er nogen af jer, der kender den? Bare lige til dem, som ikke kender den. Det er en leg, som går ud på, at svendene i firmaet, de sætter sig rundt omkring bordet i Skurvognen, og så tager de bukserne af, og så kravler lærlingen ind under bordet og tager svendene i munden en efter en for at gætte, hvem der er hvem. Og jeg var pissegod til det. Jeg gættede altid rigtigt første gang. Nu er jeg så blevet udlært selv, ikke? Nu er jeg Svend, og nu får jeg så lov til at sidde med omkring bordet. Og det, som der egentlig er kommet mest bag på mig, det er, hvor lang tid det tager for de her lærlinger at gætte, når det er mig. Så de bliver hængende lige lovlig lang tid. Ikke at jeg skal klage. Ej, det passer selvfølgelig ikke, helt ærligt, det passer ikke. Så langt ude er vi ikke. Selv ikke i byggebranchen, men altså, jeg har jo lov til at drømme. Nå. Jamen, det er... Men altså generelt skal man bare binde sig til i byggebranchen, når man starter der. Der er ikke noget, som er off limits. Man må joke med alt. Man må sige alt. Altså hele den her cancel culture, som der foregår ude i det rigtige samfund, den er ikke kommet ind i byggebranchen. Vi canceler ikke. Jo, der er lige nogle enkelte håndværkere, som fuldstændig har cancelet almindelige hygiejne. Men ellers så er det ikke noget, som vi bruger sådan særlig meget tid på. Altså. Og jeg synes, det er sjovt, ikke? Fordi så har Uffe Holm og Tom Christi har startet den her podcast, ikke? Den sidste censurfri zone, og jeg tænker bare, I skulle bare prøve at komme ud og spise frokost med os en enkelt dag i en skurvogn. Så vil I opdage, at der står faktisk censurfri zoner parkeret overalt i København. Og det er bare grineren, fordi for at ikke så stopper de med at lytte til den kunstner, fordi hun har sagt det, så stopper de med at læse det, fordi han har sagt det ikke. Hvis I vidste, hvad de mennesker, som har bygget jeres huse, gik og sagde, så ville I om det nødt til at gå på gaden jo. Altså det kan få J.K. Rowling til at lyde som fucking Gandhi. Ja, det er ikke noget, man tænker over, at sådan, mens man får skiftet sine vinduer i sin andelsforening, så bliver der lavet Gæt en Svend ned i skurvognen. Og det, som jeg også synes er virkelig sjovt, er, at der er mange af de her håndværkere, som har været i faget i så lang tid, at de slet ikke indser, hvor sindssygt det er. Altså, hvor sindssygt ting er, der bliver sagt i en skurvogn. Jeg sad for nylig i en skurvogn med sådan nogle blandede håndværkere. Nogle af dem kendte jeg, nogle af dem kendte jeg ikke, og der er en af dem, der fortæller om en aften, han har haft noget, en stille og rolig tirsdag aften, han har haft noget på Hongkong i Nyhavn. Og han siger, ja, mig og min makker vil lige godt 10 øl nede, og mens min makker han får en hånder under bordet af en eller anden kælling, så kommer der en transvestit hen til mig og spørger mig, om jeg kunne tænke mig at få en finger i røven. Og det kunne jeg lige mærke, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Så jeg siger ja. Og til det her, der svarer min kollega Charlie, ja, men du ved godt, de putter vand i øllen eller noget, ikke? Det er for sygt, at det er den eneste kommentar, man har til det. Så har vi også en døv mand i firmaet. Jeg har en døv kollega, der hedder Morten. Og jeg synes også, det var lidt svært ikke, i starten, om jeg kunne tillade mig. Så driller de ham, ikke, og griner lidt af ham, og sådan, kan man tillade sig det? Også kunne jeg tillade mig at stille mig op her på en scene og gøre grin med min døve kollega, men altså, jeg er kommet frem til, at han kommer sgu nok ikke til at høre om det. Og det er fandme også svært at lade være med at grine, der det er Morten, han er helt glad og tilfreds, har gået og støvsuget pladsen i lige godt en halv time, og der er ikke nogen, der har fortalt om, at stikket blev trukket efter 2 minutter. Det er svært at lade være. Det er virkelig svært at lade være. Så. Ret tidligt i min læretid, så fik jeg en firmabil. Pis.
Jeg er ikke vant til at køre i sådan nogle kassevogn. Jeg synes overhovedet ikke, det var fedt. Så vil jeg en morgen, jeg vil købe noget morgenbrød til min kollega, jeg vil være sød. Så jeg kommer lidt ned ad nogle andre veje, end jeg plejer. Det var faktisk herude i Nordvest, jeg kommer køre ned ad Rentemestervej. Og der holder en skraldebil. Og jeg venter lige et øjeblik og tænker, jeg har da ret travlt, ikke? Jeg er ved at komme for sent. Venter lige, og der sker sgu ikke rigtig noget. Så tænker jeg, okay, jeg kan godt lige snige mig forbi. Og det går rigtig fint til at starte med. Og lige pludselig kan jeg så bare høre... Og jeg tænker bare, fuck, det fortsætter. Og jeg tænker, det giver ikke nogen mening at begynde at bakke nu. Og jeg tænker, hvor fucking lang er den her firmabil? Og jeg kommer endelig ud af det her, og bare sidder sådan og kører ind på den første tankstation, går ud, kigger på den her risse, jeg har kommet til at lave, ikke, og vurderer hurtigt, den er minimum 5 Lars Hedestiv. Det er altså lige godt 130 centimeter. Jeg er i det, som jeg vil kalde en form for rolig panik. Ikke? Der er jo ikke nogen andre mennesker, så det giver ikke nogen mening at være i åbenlys panik, så det er ligesom, det foregår alt sammen herinde. Sætter mig ind i bilen og kører videre, ringer til min mor. Mor! Jeg kommer til at lave en risse i firmabilen. Den er minimum 5 Lars Hedestiv. 5 Lars Hedestiv. Mor, fokuser! Risse, firmabil. Hvad gør jeg? Jamen Mille, kan du ikke... Altså, du har lige fået den der firmabil. Kan du ikke bare sige, at rissen allerede var der, da du fik den? Det kan jeg ikke. De har billeder af, da jeg kørte i grøften i fredags. Kørte du i grøften i fredags? Mor! Risse, firmabil. Hvad gør jeg? Jamen Mille, altså de har jo en forsikring. Du må bare fortælle dem, hvad der er sket. Det skal nok gå. Mor, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke være den eneste kvinde i firmaet. Køre i grøften om fredagen. Og lave en risse på 5 Lars Hedestiv om mandag. Så dropper jeg ud. Så vil jeg vil hellere stoppe. Jamen, hvad vil du have, jeg skal sige? At du skal lyve? Ja, please, mor. Må jeg lyve? Jeg ved, du skulle da en voksen. Mor, please! Må jeg lyve? Så lyve for helvede. Og så løg jeg. Og jeg har løjet lige siden. Og vi har stadigvæk den her firmabil. Og for eksempel får jeg en sms fra en af mine byggeledere om... Jeg skal godmorgen, Emilie. Dig, der har lavet nogle af de skader, som der er sket på transporteren. Du kan også bare overveje måske at skifte den her firmabil ud. Og jeg skriver, nej, jeg tror ikke, der skete noget med bilen, da det var, jeg kørte i grøften. Ja, altså, jeg har taget en video af den her risse, og jeg viser den til mine veninder for nylig, og de siger til mig bagefter, Mille, prøv, det der, det er jo ikke en risse. Altså, du har jo næsten åbnet skrov. Ja, det var fandme nederen, ikke? Også det sådan, hvor lige startede, jeg ville ikke sådan... Det var ikke det, jeg ville være kendt for, vel, ikke? Også når jeg lige havde brilleret flere uger i streg til at gætte en Svend. Ja, altså, jeg må simpelthen bare acceptere, at altså, jeg gør, hvad jeg kan for at fremme synet på kvinder i byggebranchen. Jeg kan ikke også stå på kvinder i trafikken. Det bliver simpelthen for meget. Nå. Men som I ved i eventyret, så stammer Belle fra en lille fransk by. Jeg, Emilie, stammer fra en lille fynsk by. Belle, hun nedstammer fra en gal opfinder. Og jeg nedstammer fra en lang række af sindssyge kvinder. Min oldemor, hun var loco. Min mormor, hun er gak. Min mor, hun er vanvittig. Og jeg er bare stille og rolig sindssyg. Og jeg ringede og sagde det her til min mor. Jeg ringede og fortalte hende, at jeg havde den her bid. Og der blev hun mega håndværker fornærmet. Hvad mener du med det, Emilie? Hvad skal det sige? Jeg er sgu da overhovedet ikke sindssyg. Og ved I hvad, det er lige præcis det, en sindssyg kvinde ville sige. Mine forældre, de er begge to skuespillere. Og hele mit liv er jeg blevet mødt med, at ej, hvor spændende. Det der må da være vildt spændende. Kender vi dem? Har vi set dem i noget? Og det er da... Det er ikke, det er da meget sjovt, men altså man kan sige, hvis nu min mor havde arbejdet i en bank, så var der nok ikke nogen, der i 5. klasse var kommet op til mig og spurgt mig, hey Emilie, var det ikke din mor, der spillede luder i går, Nikolaj og Julie? Jeg kunne nok også have været sluppet for at sige, ja, det var det. Og hvis nu min far han havde været murer, så kunne det også være, at hele min
klasse i 2G ikke havde været inde og se den forestilling på Odense Teater, hvor det han spillede Kong Kreon i en græstragedie, der mister sin søn, og i sorg og afmagt under sin monolog smider alt sit tøj, så han står, Kong Volmer, på scenen. Og så var der nok ikke nogen, der dagen efter var kommet op til mig og spurgt mig, hey Emilie, er det ikke din far, ham og de store nosser? Så spændende på den måde, kan man sige. På min fars side, der nedstammer jeg fra en lang række af udiagnostiseret ADHD. Det er nok mange i byggebranchen, der gør. Nu er jeg endelig blevet diagnostiseret. Jeg har, Herre Fed. Ja. Godt, mand. Og det er jo en underlig tid, altså det er jo meget, det er nærmest på mode, ikke, at blive diagnostiseret. Og man kan sige, at jeg er ret heldig. Jeg har ikke den der slags ADHD, hvor man bliver helt depressiv og har angst. Jeg har mere den der slags ADHD, hvor det er, at hvis du udfylder helt fuldstændig basale hverdagsopgaver, så er du virkelig sådan der, wow, se lige mig, mand. Jeg er sgu da voksen. Der er ikke nogen, der kan stoppe af mig, mand. Jeg skulle da selv tømme min postkasse. Når det gør jeg, det kun bliver 2 gange om året, men det må være fint. Ej, jeg kan faktisk godt få en lille smule angst og tinnitus og behov for at fjerne mig fysisk fra den situation, jeg er i, hvis folk begynder at snakke om, hvor ofte de skifter deres sengetøj. Eller budgetkontor, hvad end det så betyder. Eller betalingsaftaler. Så nu har jeg alligevel besluttet mig for at prøve det her medicin. Se om det kan noget. Men der er bare lige sådan nogle forskellige ting, man lige skal tænke over. Altså der er nogle forskellige bivirkninger. Der er nogen, der hører om folk, som mister appetitten, ikke? Der er nogen, der oplever at have hårdtab. Der er nogen, der mister lysten til sex. Men altså, så må jeg jo blive en skaldet anorektiker uden lyst til sex. Men til gengæld så får jeg tømt postkassen hver gang. Det kan jeg også noget. Altså virkelig... Jeg startede med at glemme at købe min medicin, så glemte jeg at tage det, så glemte jeg, altså... Og jeg skulle så ringe og aflyse en aftale med min psykiater. Og det bliver jo selvfølgelig først dagen inden, og det er mega dårlig stil, ikke? Og det siger jeg også, da jeg lægger i en telefonbesked. Det er fandme dårligt at sige, jeg er virkelig ked af det, og det må du undskylde, og men jeg har sgu ikke fået taget den medicin. Jeg sagde, jeg kan jo snakke om. Og jeg så det jo som en kæmpe succes, at jeg indtil videre til alle vores 3 aftaler var dukket op. Den rigtige dag, det rigtige tidspunkt og den rigtige adresse. Kæmpe succes. Så jeg tænkte, okay, men det er jo tid, altså det skulle ske på et eller andet tidspunkt, mand. Men så ringer han så tilbage dagen efter, han pissesur. Helt ærligt, det er fandme for udtjek. Er du overhovedet interesseret i det her på løb? Og jeg sådan, ja, det er jo lige præcis det, jeg er. Jeg har brug for hjælp. Så jeg synes bare, der er noget virkelig skørt i en behandler, som prøver at fyre sin patient for at udvise symptomer på den sygdom, de bliver behandlet for. Altså, det er ligesom at hun fyre sin depressive patient, fordi hun var så lidt buzzkill. Altså, det kan jeg sgu da ikke. Helt færdig. Nå, jeg var 32 år gammel, og så her for, jeg tror cirka et år siden, der blev jeg single for første gang i 10 år. Woo! Okay. Ja, og det var super sjovt og sådan noget, fordi jeg havde så været i et forhold i 10 år, så jeg skulle lige vende mig til den her nyfundne frihed. Og specielt i et meget mandsdomineret fag. Indtil videre, der er jeg kommet til at være sammen med 5 fra det firma, som jeg er ansat i. Jeg tror, jeg er lidt flere, end de anbefaler. Ja, den seneste erobring, det var et lærling. Han er lige blevet 20. Tak så her, mand. Mega stærk. Hjalte, hvor er du? Jeg sidder dernede, mand. Ja, det er også fint nok, fordi at der er en af mine kollegaer, Charlie, har sagt til mig, at så længe der er græs på plænen, så må det spilles. Så all is good. Ja. Men vi er faktisk, vi dater stadigvæk, der skal fra nu at se det i aften. Hallo, sig lige hej, mand.
Vi tænker stadigvæk, og det er jo fedt og sjovt, og det er også det er en meget god mulighed, ikke? Både for at se, om jeg er klar til et nyt forhold, men på en eller anden måde også på baggrund af hans alder, for at se, om jeg er klar til at blive mor. Jeg tror ikke, jeg er der ikke helt endnu. Altså, jeg har noget, men jeg har ikke så modighed til det. Jeg prøvede at lære ham at binde snørbånd her i sidste uge. Det er nødt til at købe et par velpåsko til ham i stedet for. Det bliver simpelthen for dumt, det der. Der er noget spøjs ved at lære en person at binde snørbånd og finde klitoris på den samme uge. Hey! Skål for helvede! Jeg kan ikke engang finde ud af velcro, mand. Ja, også en spøjs, det der med at møde svigerfamilien. Han stadigvæk bor hjemme, jo. Men det er fint, vi er kommet frem til en rigtig, rigtig fin 7-4-ordning. Vi startede med 7-7, men det blev for meget. De har ham heldigvis i julen. Så det er jeg helt glad for. Nå, men inden ham, så delte jeg jo glædeligt hånder ud til alle, der ville have dem. Men sagen er bare den, at jeg jo nu har arbejdet som håndværker i nogle år. Ikke? Jeg har fået hård hud på hænderne, så jeg synes ikke rigtig med rette længere, at jeg kan tilbyde hånder. Ikke? Men til gengæld er folk rigtig glade for mine krassere. Så det... Nå, nu er vi nået til den del af eventyret, hvor det er, at Belle, hun stifter bekendtskab med sexchikane på pladsen. På slottet. Fordi det er nemlig sådan, at der er ikke så mange kvinder i byggebranchen nu, og derfor er der nogle gange et behov for de her håndværkere side om lige at gøre opmærksom på, at sådan, hey, jeg kan faktisk godt se, at du er et kvinde. Wiu, der er patter på pladsen. Og det kan se ud på forskellige måder. En af de første gange, jeg kom ind i en skurvogn, der sidder der en ældre håndværker og læser avis, ikke? Og så kigger han op, og han kigger ud over sine briller. Og så peger han på mig og siger, du er sgu da ikke en mand. Og det har han fuldstændig ret i. Apropos helt fra en af, mens jeg har været Kenneth, fandt jeg senere ud af, at det har faktisk været en ret skarp observation på lige netop den her håndværker. Så har jeg også en gang imellem hørt folk, der siger til mig, at jeg har sådan set også en søn, som er single. Og det har jeg fundet ud af på den hårde måde. Det er en anderledes måde at sige, jeg kunne egentlig godt tænke mig at knippe dig. Men jeg er lidt for gammel og lidt for gift, så i fællesskab med min kone har jeg kreeret en yngre version af mig selv, som muligvis godt kunne tænke sig at knippe dig. Så du er. Så har jeg også en gang imellem hørt, men det er da dejligt, at vi endelig har fundet noget godt at se på her på pladsen. Og det er jo nok sødt ment. Men det er bare ikke altid derfor, at jeg har stået op og taget på arbejde for at være en eller anden form for glogenstand for Torkel og Jens, de 2 nedrivere. Problemet er bare, at jeg i løbet af hele min læretid har fået at vide så mange gange, at jeg bare skal tage det hele som et kompliment. At jeg nu tror, at jeg skal tage det hele som et kompliment. Ikke smilsmukke, tag det som et kompliment. Klap i røven, tag det som et kompliment. Kosteskaft i røven, tag det som et kompliment. Så nu er jeg efterhånden fuldt ud gaslightet til rent faktisk at tro, at det er komplimenter. Så når jeg ikke får dem nu, så mangler jeg dem. Så når jeg så står i en elevator med en eller anden håndværker for 3. gang den dag, og han så siger til mig, prøv at vi kan ikke blive ved med at mødes på den her måde, så bliver min kone sgu jaloux. Og hvor jeg så førhen nok havde sagt noget i stil med, dude, du har seriøst 2 hår og 3 tænder. Hun har ingen grund til at blive jaloux. Så er jeg lidt mere sådan nu, hun behøver ikke at vide noget. Så gør jeg så dårligt til at blinke med det ene øje, at de bare tror, det er en eller anden form for tics.
og så skræmmer det dem væk. Ej, men in all seriousness, så er der faktisk stadigvæk nogle bad apples i byggebranchen, som ikke rigtig har forstået, hvor grænsen går, og hvad der er i orden inden for en professionel sammenhæng. Men der kan jeg til gengæld fortælle jer, at det har vi i mit firma helt fuldstændig styr på. Vi har lige haft en sexchikane-sag, og den klarede vi bare super godt. Det skal lige siges, det var altså ikke mig, der havde chikaneret nogen. Ja, det var en kvindelig lærling, som havde været ude for noget grænseoverskridende med en håndværker. Jeg hjalp hende med at indgive klagen til vores anonyme whistleblower-ordning. Det er det, som vi i vores firma bare kalder den direkte telefonlinje til vores administrerende direktør Mogens. Og Mogens, han vurderede, at den her kvindelige lærling naturligvis måtte have spist søm, fordi han er da aldrig nogensinde blevet gramset på en byggeplads. Og det er altså det, som vi i mit firma kalder en uvildig advokatundersøgelse. Case closed. Tak skal jeg. Jeg lagde en lort på arbejde her den anden dag. Og det synes jeg jo egentlig er en rimelig tilforladelig ting at gøre. Jeg er trods alt timelønnet. Ja. Jeg får i øjeblikket 270 kroner i timen, så hvis jeg kan bruge bare 20 minutter om dagen på at spide, så er det 90 kroner om dagen, 450 kroner ugenligt, og 21.600 kroner om året bare for at skide. Skide godt og længe, du skider for mesters penge. Hvad er det, du er så med? Skid. Der er sket bare det her uheldige den anden dag, at det viste sig, at vandet i skurvognen var blevet slukket resten af dagen. Så den her lort, den lå altså til offentlig skue resten af dagen. Og jeg overvejede seriøst alt, om jeg kunne løbe fra den, om jeg kunne give skylden til en anden. Jeg overvejede nærmest at skrive en lille post-it note med, hey, kom lige forbi, lag en lort, god weekend, hilsen Kenneth. Men jeg kom frem, der var ikke noget at gøre. Jeg måtte simpelthen bare klæde den. Og der skal ikke så meget til i byggebranchen, før at man får et eller andet skide fedt kælenavn. Så nu hedder jeg Pølle. Yeah. Og vi kan godt lide at sidde og dele nogle historier, ikke? Fra ude, når vi sidder der i skurvognen, ikke? Nogle røverhistorier, så fortæller vi lidt om, hvad vi har oplevet, hvad vi har prøvet, hvad vi har Og jeg fortalte så for nylig om en fyr. Det var inden dig, Hjalte. Hey. Bas ned, mand. Det var inden dig, okay. En fyr, jeg havde haft med hjemme i weekenden. Det var bare en one night stand. Ja, det var ikke en, jeg havde tænkt mig at lære bedre at kende. Og jeg fortalte gutterne, at jeg synes, det var lidt underligt. Han var morgenen efter, at så var han kommet ud, og så satte sig ud ned og pissede. Og jeg var bare sådan, det er lidt weird, vi kender slet ikke hinanden. Og de bed ikke så meget mærke det der med, at det var ondt, han var kommet ud for at pisse, men mere det der med, at han havde sat sig ned for at pisse. Og Simon han siger til mig, bror, hvis man sidder ned og pisser, så er man kraftedeme ikke en rigtig mand. Altså, jeg går ligesom bare i gang med at tænke på, når jeg har snakket med mine veninder om sådan her, hvad der udgør en rigtig mand, ikke? Hvad der gør en mand rigtig sexet og maskulin. Og der er aldrig nogensinde nogen af mine veninder, som har sagt til mig, Emilie, han kan jo ikke give mig en orgasme, men når den mand, han stiller sig foran kummen. Med dilleren i højre hånd, mens han tjekker bold.dk med venstre. Og så bare fyre en fed stråle der med, hvor vandstanden den er allerhøj, så det sprøjter både til den ene og den anden side. Amen for satan. Jamen, så kunne han næsten lige så godt bare pisse på mig, så våd som jeg bliver. Jeg har ikke hørt det nu. Udelukker ikke, at jeg kommer til at høre det på et tidspunkt. Men det kan jeg selvfølgelig ikke sige til Simon på det her tidspunkt, så jeg siger til ham bare, altså ved du hvad, Simon står op og pisser. En rigtig mand.
Han står kraftedeme op og skider. Og så lukkede vi det bare der. Så skal vi tage noget rigtig fedt. Hallo, mand, jeg er lige om lidt. Mesterne rundt omkring i landet udtrykker bekymring for håndværkernes stigende interesse for sikkerhed. I sag om mulig asbest og PCB har vi snakket med tømmermester Erik Bjørne, der udtaler, vi synes skulle de begyndt at blive lige lovligt nøjeregnende. I sidste ende handler det vel om at komme ud af året med et flot regnskab. I 3F er i øjeblikket i gang med at bortforhandle deres ret til pension og feriepenge. Det er det til fordel for aldrig nogensinde at skulle præsenteres på en ulig vegetardag. Til gengæld kan de se frem til mælkeordning på alle pladserne. Vi har snakket med tømrer Knud Vejle, der udtaler, fedt med mælk, vi har allerede udpeget Clausen Dux. En ny undersøgelse fra Gallup viser, at byggeledere iført hurtigknippersko med op til 93,4% sikkerhed ved personligt fremmøde på pladserne vil give minimum 70% af håndværkerne lange løg. Det var håndværkernyhederne. Nå, nu er vi nået til den del af eventyret, hvor det er, at Ben, hun begynder at få øjnene op for håndværkeren, altså udyret, sådan lidt nuttede sider. De er sgu også meget søde og sådan bløde, men de vil gerne spille rigtig store og seje. Godt sådan have rigtig sådan blive begærende sådan der, prøv mig, jeg kan bare smadre alt. Og det er bare virkelig sjovt, ikke, når man engang imellem sidder i et skurvogn, og der sidder en eller anden håndværker og rigtig sådan skal spille, han spiller rigtig op, ikke? Hvor jeg prøver, hvis så han kan skrige og råbe, at det han vil, mand, det bliver ikke lettere, mand. Og hvis han har noget at sige det, så kommer jeg til at tage fuglepistolen, proppe den op i røven på ham, og så kommer han i hvert fald 100% til at lukke røven. Og man tænker, wow, okay, ham der, mand, han finder sig ikke noget som helst. Og så kommer mester ud og siger, gutter, prøv at helt ærligt, det der, det bliver jeg sgu nødt til at lave op. Ja, det kan tro, mester, det er derfor, der er helt. Det ordner vi med det samme, det står klar til dig til kyreaften, og ellers så bliver jeg bare lige på timearbejde over. Okay. Eller at de så snakker om konen derhjemme. Ja, hun skal bare lukke røven, men hun ved godt, at hendes mund, den skal kun være åben, når mit pik er fremme. Så ringer telefonen, ikke? Og mens jeg løber ud og skuer over til, hej skat, nå. Og det er jeg fandme ked af, mand. Jeg kommer til at vaske på 30 grader. Det var aldrig igen. Det kommer aldrig til at gøre igen. Gucci. De er så søde. Ja. Også lidt i forhold til sådan noget med sikkerhed, ikke, og værnemidler. At det også, der vil håndværkere også gerne være rigtig seje. Så det der med at få dem til at bruge masker og dragter og andre ting, som kan høre værn, som kan holde dem det sikre. Ikke? Det kan godt være lidt ligesom at få et 7. klasse til at tage sin cykelhjelm på. Jeg vil lægge den på. Jeg har også nogle gange hørt, at værnemidler er for kællinger, og der er det jo så perfekt, så er der mere til mig. Ja, men jeg kan også godt, jeg kan virkelig godt relatere til det. Jeg kender godt følelsen, at man står lige, jeg skal til at skære i et eller andet. Og ens høreværn ligger helt derovre, og man tænker, for helvede, altså hvor vigtigt kan den høre sig også være. Altså Morten til at skud, så må man have det meget fint. Men det er jo vitterligt bare én gang, at uheldet skal være ude, før det er, at man står og hænger ud over stiladset op på skuldrene af sin marker og siger, hvad er arbejdstilsynet, de kan slutte med en pæk. Til at man lige pludselig sidder i fuld eldrevet kørestol og siger, der er slet for spule det her lidt, og tog den over på det, så det ser vi. Jeg må blive nogle gange mere. Jeg er måske alligevel nogle gange ved at få dem på. Ja.
Hvad fanden er det, jeg gerne vil sige? Der er, altså... Det er svært, at håndværkere, de gør lige, hvad det passer dem. Og specielt hvis det er, at de får at vide, at de skal noget, så gør de det modsatte. Der er ikke mange kvinder i byggebranchen. Dem, som er der, de hænger for det meste på væg i skurvognen og kører bare kasser rundt. Og det er faktisk bare et enkelt skur, hvor jeg har oplevet det. Og det var specifikt et skur, hvor det var, at de havde været vide, at de ikke måtte hænge dem op. Så skal vi kraftedeme med vand. Nu skal vi bare se, ikke? Så har de haft klistredag, som de kaldte det. Du bestemmer ikke over mig, men hvis jeg vil en kværter op på væggen, så gør jeg det. Og det, som var lidt specielt ved de havde klippet sådan nogle gamle side-9-piger ud, var en af de her damer, som hang på væggen, det var faktisk en af deres venners mor. Det var fandme mærkeligt. Når det var, man sad der tidlig morgen i skurvognen, ikke? Og der er ikke nogen, der siger noget, man sidder bare med hver sin kop kaffe, og der falder nærmest en helt salig stemning over skurvognen, og så er der en eller anden, der kigger op og lægger hovedet på skrå, og med en skæv smil siger, hold da kæft, tænk engang her, at Christian han er kommet ud af den der. Fuck, det er underligt. Jeg fik også at vide, at jeg også gerne måtte pynte op, og tilfældigvis fandt jeg et bog, som hed The Big Little Book of Whatever Penises, eller sådan noget. Så da de kom næste dag, så havde jeg sørget for, at der også var noget fint for mig at kigge på. Men det tog de pisse godt imod. Så det var lidt underligt for mig at spise morgenmad overfor dem i starten, men de vender sig til det. Men pointen er, at sådan håndværkere, de gør, hvad det passer dem, og de kan ikke lide at få at vide, hvad de skal og hvad de ikke skal. De er vanvittigt kontrære, ikke? Altså, hvis man beder dem om noget som helst, så vil de... Hvis du vil have noget færdigt til tiden, så skal du nærmest sige sådan her, du har 2 uger, så er det sådan, nu bliver jeg færdig i dag, mand. Du bestemmer mig ikke over mig, mand. Jeg gør lige, så det passer mig. Altså, hvis det, for eksempel, det eneste, som stort set kan stoppe en håndværker i at falde i total alkoholisk fordav, det er, hvis der står skub eller træk ind til døren af et værtshus. Jeg skubber, hvis jeg vil, mand. Jeg trækker, hvis jeg vil. Du bestemmer ikke over mig. Kan du fatte det? Og så går det hjem. Der var specielt en håndværker, som jeg arbejdede sammen med, som virkelig, han kunne slet ikke. Altså, sådan, han var så kontrær. Det var helt, han hed Bjarne, og Bjarne, han fulgte kun sin egen vej. Ikke? Og det kunne godt give ham nogle problemer. Hvis I prøver at se det for jer, ikke? Han skal på arbejde, og det er morgen, og han sætter sig ind i firmabilen, ude på Villavejen, og han triller ned mod krydset. Han sætter adressen ind på GPS'en, hvor han skal ind og arbejde. Og nede på krydset, så lyder der en kvindestemme. Drej til højre. Du bestemmer ikke over mig, mand. Jeg kører derhen, hvor jeg vil. Tag første afkørsel i rundkørsel. Nej, jeg vil ikke, mand. Du skal ikke bestemme over mig, mand. Og lige nu der befinder Bjarne sig et eller andet sted i Sydtyskland, fordi han de sidste 17 timer har nægtet at foretage en udvælgning. Han har gjort et andet stof. Jeg er ret stolt af, at håndværkerbranchen var en af de første brancher, som organiserede sig, ikke? Og krævede bedre arbejdsvilkår. Ikke? At sådan, vi står sammen ligesom for at forlange, at vores vilkår for at gå på arbejde, de skal fandme være i orden. Men vi kæmper stadigvæk en gang imellem med nogle store virksomheder, som synes, at de ligesom godt lige kan gøre byggeriet lidt billigere. Ikke? Underbetale dem, og det er skide fedt jo, når der er åbne grænser i EU, og så kan en eller anden stakkels polak komme herop og tænke, yes, 160 kroner i timen, så kan jeg kraftedeme snart dele en latte med min makker eller sådan noget. Men det, som vi gør, jeg gider ikke lige klappe, hvis I ved, hvad en blokade er. Nej, så ved vi fleste faktisk. Det er det, vi gør. Vi går hen, vi laver en form for demonstration, ikke, hvor vi blokerer pladsen, vi stopper byggeriet. På den måde, så taber virksomheden, der bygger en masse penge, for der bliver ikke lavet noget. Og det synes jeg er herrespændende. Jeg elsker det. Det er sådan noget, hvor det er, at man får bare en besked sådan ugen inden, om at det foregår, ikke? At næste uge mødes vi, der er en større virksomhed, som underbetaler deres ansatte, og de Vi mødes, og vi blokerer pladsen. Vi sender adresse og tidspunkt dagen inden, og man går og venter, ikke? På, at det skal ske. Man får sådan en følelse af fællesskab, ikke?
aktion, revolution. I fællesskab, så kan vi ændre arbejdsmarkedet. I fællesskab, så kan vi stoppe de store kapitalistiske aktører i at undertrykke det enkelte individ. Med røde faner i hånden, arm i arm, kan vi ændre verden. Og så kommer sms'en. Kammerater, vi mødes i morgen. Slotsgade 1, Børsen, klokken 5. Det er tidligt. Ej, for satan, det er godt nok tidligt. Altså, at have holdninger klokken 5 om morgenen, ja. Og det griner ikke, fordi jeg står op klokken 6 normalt. Så det er meget sjovt, hvor hurtigt, at det kan gå fra røde faner og kammerater i krig til så underbetale dem. Fug dem op i røven for like her. Men altså, jeg kunne se senere på Facebook, hvor jeg likede og delte med det samme, at det var lykkedes dem at få Børsen til at underskrive det høje overenskomsten. Så er lidt revolutionær, man vil. Dengang jeg var et lille pige, der stod jeg engang på en togstation sammen med min far og ventede på, at toget skulle komme. Og der gik en mand rundt og farede den her togstation. Og min far snakkede om, at han syntes, det var ærgerligt, den her udvikling, som samfundet var begyndt at tage. Altså sådan, alting skulle effektiviseres, alting skulle blive hurtigere, alting skulle blive bedre. Og han var bange for, at i fremtiden, så var der nogle jobs, der ville gå tabt, og der var nogen, som ikke ville ligesom få muligheden for at få lov til at yde deres til samfundet. Og for helvede, der skal kraftedeme også være plads til tumperne. Og jeg ved godt, at jeg ikke er en tumpe, måske i ordets oprindelige betydning, men jeg vil kraftedeme aldrig have klaret 5 år på universitetet. Og der er bare et eller andet, altså sådan, jeg tror godt, hvis man virkelig vil, så kan man godt få et spændebrev. Det er ikke sikkert, det er alle, du er til at bygge dit hus. Men det kan jeg godt lade sig gøre, og jeg synes, der er noget smukt i, at byggebranchen stadigvæk har noget tilgivelse over for folk, som har brug for lidt længere tid til lige at lære, hvad det vil sige at opretholde et arbejde, og at byggebranchen ser bort fra småpletter på straffeattesten, og generelt favner ret bredt. Så jeg ved godt, det er stand-up show, men jeg kunne godt lige tænke mig at hylde det arbejdende folk, alle de mennesker, som går rundt til hverdag i arbejdsbukser. Og det vil jeg gøre ved at invitere jer med ind i en morgen i mit liv. Er det okay? Tak skal du have. Min alarm, den ringer 5:15. Så udskyder jeg den i 9 minutter. Så nu har jeg præcis 22 minutter til at gøre mig klar, komme i mine sorte arbejdsbukser og komme ud af døren. Ud af Vesterbrogade på min cykel, hvor solen bryder igennem skyerne på forskellige måder, alt afhængig af årstiden, og hvor fyldte lommer i brun, hvid og sort krydser hinandens veje. Ned ad Tullinsgade, hvor skraldebilen holder. For siden af hans bil står der, nogen kalder mig dumme nar, min datter kalder mig bare far. Hans bukser er neongule, men han er med på mit hold. Jeg rammer Vesterport station kl. 22:06. Der går en mand rundt og tørrer Vesterport station af med en klud. Hver eneste morgen, så tørrer han Vesterport station af med en klud. Og hver morgen får vi øjenkontakt med hinanden. Vi smiler til hinanden, og vi siger godmorgen til hinanden. I togene, der sidder vi fordelt også med hættetrøjer og bukser i hvid, brun og sort. Og via røde tog, der bliver vi yderligere fordelt ud over byen, ud for at bygge og renovere København. Ud for at tage vores tørn i, hvad det vil sige, at holde et samfund kørende. Jeg kører ud til min formand, Tommy. Tommy, han går ikke ind under det, som samfundet vil klassificere som klog. Men Tommy, han kan bygge alt det, som arkitekterne ikke kan finde ud af at tegne. Og jeg er med på hans hold. Så måske kan langt de fleste kan få et svendebrev, men håndværkerbranchen, den favner bredt og favner alle, og alle må være med på mit hold. Skål. Og så er der lige stilladsarbejderne. Det er ligesom den der fucking elev i folkeskolen, hvor man havde lidt ondt af ham, fordi han havde det jo fucking svært. Fuck, hvor var han i tøverne, mand! Ja, men nu er jeg efterhånden virkelig faldet godt på plads i byggebranchen. Jeg føler virkelig, at jeg har det godt der. Det er der, jeg hører til. Jeg føler også, at gutterne har optaget mig som en del af flokken. De skulle også lige se mig an i starten. Ikke sådan, hvad kan hun tåle, hvad kan hun ikke tåle, hvad for meget, hvad for langt, hvad kan vi joke med det og det og det. Og nu føler jeg, at jeg er blevet optaget, og lad mig bare sige sådan, de holder sig ikke længere tilbage.
Lige i øjeblikket så arbejder jeg med en fyr, der hedder Carlo. Og Carlo og mig, vi har det rigtig grineren. Vi driller hinanden super meget. Jeg driller ham rigtig meget med, at han er gift på det, som man selv kalder den gamle kontrakt. Det er skidesmart for Carlo, fordi det betyder sådan set bare, at hver dag, når han kommer hjem fra arbejde, så skal han ikke lave noget, fordi det gør hans kone Pernille for ham. Alt sådan noget rengøring, madlavning og sådan noget, det ordner Pelle. Og det driller jeg ham lidt med. Jeg synes specielt, at det er sjovt, at Carlo hver dag i skurvognen, når han åbner sin madpakke, så kan han se, hvilket humør Pernille hun har været i dagen inden. Og det kan så svinge fra det kedeligste stykke tørre rugbrød til det lækreste, højt belagte smørbrød. Og man ved bare, når ikke maden kommer på bordet, så har Carlo givet Pernille den helt store tur. Hvis der ovenikøbet er lidt salt og peber på toppen af den her æggemad, kan det være, og så på noget klitten. Og jeg har en gang set sådan helt fint lidt karse drysset ud over den her æggemad, og der ved jeg kraftedme ikke, hvad der er gjort ved det. Nå, men der må have tømt opvaskemaskine eller et eller andet fint. Stændig sindssygt. Men det driller jeg ham i hvert fald med, og så på et tidspunkt bliver han træt af mig, og så siger han til mig, prøv at Emilie, altså det er meget, meget simpelt, men hvis det bare gerne have en kvinde, der kan lave mad og sutte pik. Og så siger jeg, synes jeg selv helt kægt, når jeg er desværre ikke så god til at lave mad. Og så kigger han på mig og siger, det må ellers også være rimelig svært at sutte pik med de tænder, du render rundt med. Jeg får selvfølgelig ikke sagt noget i øjeblikket. Det kan gå jeg går ligesom dagen efter og tænker, hvad skulle jeg have sagt? Begynder så at tænke, hvordan kan jeg hævne mig? Og så overhører jeg ham sige til en af vores kollegaer, at han snart skal have vasket sine arbejdsbukser. Og så tænker jeg, jeg ved godt dem, der laver vasketøjet hjemme ved dem. Så jeg tager en af mine fineste små blonde trusser og lister ud i en af lommerne. Så tænker jeg, så må vi se, Carlo, hvem der snarest får problemer med et tandet blowjob. Det bliver i hvert fald ikke mig. Men jeg synes alligevel, at det er over grænsen, ikke? Altså, det er heller ikke et rygte, jeg vil have på mig, at jeg ikke kan finde ud af at sætte pik, så jeg går til tillidsmanden i firmaet. Og siger til ham, prøv at høre, Carlo går rundt og siger de her ting om mig, det finder mig simpelthen ikke i. Og til det, der siger han, prøv at høre, Emilie, det her, det tager vi meget alvorligt. På mandag, der kommer du op på mit kontor, og så finder vi ud af det. Der er totalt styr på det. Nå, men nu er vi faktisk nået dertil i eventyret, hvor det er, at slottet bliver forvandlet til en skurvogn, og udyret bliver forvandlet til en ganske almindelig mand med lidt af hvert i bagagen og et tenderende alkoholproblem. Og en tidig morgen, der sætter vi os ned over for hinanden i skurvognen og deler en helvedes masse røverhistorier, måske en spegepølsmad med remoulade. Og så går vi ud og bygger et hus. Tusind tak, fordi I kom.